Det er Julie. Og Martin fra JM Dimensions. Vi har noget mega fedt at vise jer, fordi vi har fået et helt nyt produkt. Hvis du går op i hunde eller heste, så har vi her rosetholderen. Den er mega smart. Det er den nemlig, og vi har nemlig designet den med en smart lille rille her, så den passer perfekt ned over en skrue. Der er monteringsbeslag her, til hvis du monterer den direkte på væggen. Samtidig er der en rille hernede, hvor du har mulighed for at komme halen ned i. På den måde så bliver det hurtigt, nemt og enkelt at montere det hele. Og en lille bonus, det er herover. Der er 4 steder her. Plads til, at man kan forbinde vores lille connector. Når man forbinder connectoren, så kan man forbinde den her rosetholder med enhver anden rosetholder